småt er ved at være over, så er der steder i naturen, hvor det ikke rigtig er slået igennem endnu. Blandt andet på buskene her, som giver avleren af dem ekstra arbejde og bekymringer. Der har vi en sort, der hedder Patriot. Det startede i det små. Der var det faktisk kun de første 3-4 planter her. Men med luner og efterårsvejr, som i år er særlig varmt, tror flere og flere af Kenneth Pedersens blåbærplanter, at det igen er tid til at sætte frugt. Nu er det Elisabethen, der er startet. Blue-kroppen er også startet. Gold-kroppen er startet. Hardy Blue er startet med at lave det her nu. Er det ekstraordinært? Ja, det er det. Det skal de ikke. Det skal de simpelthen ikke. Buskene burde normalt begynde at skifte farve og gå i vinterhi. Det skulle de jo længe have været i gang med. Men efterårsmåneder med varme over gennemsnittet har holdt gang i planterne og produktionen af nye blade og blomster, der aldrig bliver til noget. Ja, hvis man lader dem med at sætte på, det bliver bare sådan nogle små runde knolde, de er ikke værd at spise, de her. Blomsterne koster planten kræfter, hvilket går ud over næste års udbytte, noget avleren allerede har bøvlet med. Der var ca. 20% mindre bær på de her, end som der var på de andre. Tabet kan dog begrænses ved, at avleren manuelt piller blomsterne af, en efter en. Så er det simpelthen bare af med dem. Det var ikke lige det, jeg havde forestillet mig. Det må jeg nok ærligt indrømme. Men vi kan ikke rigtig gøre noget ved det nu, jo. Og udsigten til en varmere fremtid gør, at helt nye veje skal overvejes i den lille plantage. Ja, vi ved, at det bliver varmere her. Og det kan være, at de ikke kan eksistere her mere. Om vi så skal til at måske omlægge, eller hvad man skal man have nogle andre sorter. Men der har vi så et Black Pearl. Sort ned fra Mississippi af. Det er en hybrid. Det vil sige, at den er menneskeskabt. Den blev sat i produktion i 1999. Og det er en af dem, der er under varmere himmelstrøg. Det kan måske være en af fremtidens planter her. Men indtil videre må tabet begrænses med håndkraft. De spanske